Velkommen til Tips og Tricks om Monikonta, afsnit 3. I dag vil jeg gennemgå kvikmenu, indlæsning fra regneark, skyggelager og til sidst vil jeg vise kundeprisliste. Der er en seer, der har spurgt om, hvordan kan man oprette ting hurtigt inde i Monikontaen. Og der vil jeg vise kvikmenu-funktionen inde i Monikonta. Op i venstre hjørne er der et lille plus-ikon. Hvis man trykker på den, så kan man vælge, hvad man ønsker at oprette herinde. Der er for eksempel ind i kontoplan, kunder, salgsorder, tilbud og varer osv. I det eksempel her, der vil jeg oprette en ny kunde. Her kan jeg så udfylde stamdata for den nye kunde, jeg vil oprette. Jeg vil lige vise en ny funktion, der er kommet i Unikonta. Man kan nemlig taste kundens CVR-nummer ind. Den vil så automatisk slå op i CVR-registret og hente stamdataene på kunden. Det er nemt og enkelt at benytte Unikonta. Det næste, jeg vil vise, det er, hvordan man indlæser fra et regneark ind i Unikontaen. Man kan indlæse alt ind i Unikontaen. Man kan indlæse for eksempel varer, som jeg vil vise det eksempel her, eller også kan man indlæse ordrelinje, som jeg vil vise det næste eksempel, men man kan også oprette debitor fra ens regneark. I regneark er det meget vigtigt, at man har overskrifterne med til det, som de hedder inde i Unikontaen. Ellers så kan den ikke finde ud af, hvilke felter den skal læse ind. Det er også meget vigtigt, at man fx under varegrupper har oprettet varegruppen inde i Unikontaen. Det jeg gør nu, det er at gå ind i mit regneark. Jeg mærker det areal ud, jeg vil have, siger kopiere. Så går jeg ind i mit Unikonta-program, vælger lager. På billedet som lager, debitor og kreditor, hvis man har et billede som det her listbillede, så kan man ikke indsætte det som det er. Der skal man vælge den her funktion i venstre og foroven her, der her redigerer alle. Den trykker man på, redigerer alle. Nu er man mulighed for at indsætte. Og hvordan får man det ind? Jo, i højre side og foroven går man op i udskriftholder, vælger sæt ind for regneark. Den trykker jeg på nu. Vupti, og så kommer de varer på, som jeg har for mit regneark af. Det næste, jeg vil vise, det er, hvordan man kan indlæse et regneark ind i en ordre, altså ned på selve ordrelinjerne. Det kan være for eksempel noget, man har fået fra en scannersystem, som kan aflevere et regneark. Det første, jeg gør, det er at oprette en ordre, og så vil jeg indlæse fra min regneark ind i ordrelinjer i Unikontaen. Jeg går ned og vælger salgsordre og ønsker at oprette en ny ordre. Vi kan tage Lillevangskolen, som vi har brugt i andre eksempler også. Jeg går ned på ordrelinjerne. Og det jeg nu vil, det er, at jeg har et regneark med data i her, som man kan se. Det er meget vigtigt, at overskrifterne her er fuldstændig samme som i Unikonta, det vil sige varenummer, tekst, antal osv. Jeg mærker mit areal af og vælger kopiere. Så går jeg over i Unikontaen, går op i udskriftholderen i højre side, trykker på den og siger sæt ind fra regneark. Og vupti, så kommer linjerne frem, som jeg havde i mit regneark. Det eneste, jeg skal gøre nu, jamen det er at fakturere til kunden, eller også bare gemme ordren, som den er. Det var en nem og enkel måde, man kunne indlæse fra regneark af. Det næste, jeg skal vise, det er skyggelager til Unikonta. Skyggelager er et modul, som er et plug-in-modul til Unikonta. Det vil sige, at det findes ikke ind i Unikonta-modulet. Det er et modul, konceptdata har lavet. Fordelen ved skyggelager, det er, hvis man har en masse prisfilter fra en masse leverandør, der fylder rigtig meget, fordi der er rigtig mange varenummer i, og man ønsker at få vedligeholdt sine priser ind i Unikontaen, så er det bedre at have det uden for Unikontaen end inde i selve Unikonta-programmet. Den måde, det fungerer på, det er, at man sætter sit skyggelager op, hvilke leverandører man ønsker at modtage varer fra. Derefter kan man så bede om at synkronisere priserne i de varer, der er oprettet inde i Unikonta. Så hvis der er en vare, man ønsker at fakturere til en kunde, man ikke har i Unikontas lagersystem, så henter man det fra sit skyggelager, og så kommer de rigtige priser også over. Det er nemt at vedligeholde. Den måde, det er sat op på inde i Unikonta, kan jeg lige vise meget kort i denne her seance her. Nede under brugerdefinerede tabeller har vi lavet en prislisteopsætning. Her kan man vælge, hvilke leverandør ønsker man at modtage prisfiler fra. Hvis der er nogen, der mangler her, så laver vi dem gerne. I det eksempel her har jeg VVS, hvor jeg sat op, hvordan den skal læse fra filen af. Jeg har så de forskellige kolonner henad, men det, der er interessant at overveje, det er så i det eksempel her,
hvordan skal den så tage kostprisen og gange den op til den avance, vi har? Jeg går ned i vores lagersystem. Nede for neden i vedligeholdelse har vi så skyggelager import. Det er her, vi forklarer systemet om de filer, vi skal læse ind, hvordan de skal behandles. Jeg har så valgt VVS-prislisten her og henter den fil, jeg har fået fra min leverandør af. Inden jeg læser den ind, kan jeg lige sige til den, hvordan ser det lige ud, de ting, jeg får ind i. Og lige gør opmærksom på, at priser og sådan ting er eksempler, der er på. Men det er den prisliste, jeg gerne vil have ind i mit skyggelagersystem, altså ikke i Uniconta, men uden for Unicontaen af. Så jeg trykker på Start Import, og den læser så varenummerne ind. I Uniconta er teknologien så god, at det går rigtig stærkt med at få ind. Nogle programmer kan tage en halv til en hel time, men det her det kan måske tage små 5 minutter. Men vi henter vores prisliste nu ind i Unicontaen, så kan jeg vise, hvordan man opdaterer den derinde i. Så er prisfilen indlæst i vores skyggelager, altså ikke i selve Unicontaprogrammet, men ind i vores skyggelagersystem. Det jeg nu ønsker, det er at oprette en ordre med en vare, som jeg ikke har i Unicontas lager, men som ligger oppe i skyggelager, som jeg lige før læste ind. Så jeg opretter en ordre for at vise, hvordan det virker. Jeg går ned og siger salgsordre, finder den kunde, jeg skal fakturere til, går ned på linjerne, og det jeg skal fat i, det er en bøjning, så jeg skal jo en bøjning, og som man kan se her, så findes den ikke i Unicontas lagerkartotek, så det jeg gør nu, det er, at jeg går over i menuen herovre, det her brugermenu, som ligger oppe foroven her, og i den, der kan man lægge forskellige plugins. I det eksempel her, der ligger der skyggelager. Den starter så skyggelageret op, og vi vælger så den prisliste, vi ønsker at oprette varen fra, og jeg skal jo så en bøjning. Det, man skal være opmærksom på her, det er, at nu begynder den at søge alt igennem. Hvis nu jeg havde et varenummer på forhånd, kunne jeg bare tage det ind, men den søger så de 70.000 varenummer igennem, og nu har den så fundet den vare, jeg ønsker for at få oprettet. Jeg peger på den vare, jeg vil have oprettet over Unicontaen. Jeg højreklikker, siger kopier til lagerkartotek. Når jeg trykker på den, så går den ind og opretter denne vare ind i Unicontas lagerkartotek, med de rigtige priser og kalkulationer, som jeg har sat systemet op til. Kopier til lagerkartotek. Vi får en kvittering på, at nu er den oprettet. Jeg skal så tilføje den over mit kartotek, og herover er den så inde i Unicontaen. Vi kan lige gå over i lagerkartoteket for at se, om den også har oprettet varen. Og den ligger så hernede oprettet i Unicontaen. Når der kommer prisopdateringer fra leverandøren af, så vil den automatisk ajourføre priserne inde i lagerkartoteket. Det er jo så en kort demonstration af plugin-modul skyggelager til Uniconta. Nu har jeg vist noget, der er standard i selve Unicontaprogrammet, kundeprislister. Det betyder kort fortalt, at hvis man har en vare, man ønsker at sælge til en bestemt pris til en bestemt kundegruppe, så kan man tilføje kundeprislisten på de kunder, man ønsker, skal have varen til den givende pris. Man behøver ikke oprette på alle sine varer, det er kun der, hvor varen har en anden pris over for den enkelte kundeprislistegruppe. Så det første, jeg vil lave, det er at lave en prisliste kundegruppe, og så vil jeg tilføje den på debitoren, og også vise den på selve en ordre, hvordan prisen så virker. Jeg går ind i Unicontaen, går ned i vedligeholdelse, vælger kundeprislister. Vi har oprettet nogen på forhånd, men vi kan lige tilføje en ny prisliste. Vi kalder test. Man kan indtaste, hvor den gælder til og fra, men hvis det ikke står noget, så gælder den hele tiden. Men ellers så kan man tilføje en bestemt periode, den virker. Jeg går nu over på debitorkartoteket og finder min kunde Lillevangskolen. Gå ned og redigere, og sætter så min prisgruppe på kunden. Det har jeg herovre i siden herovre, prisliste. Vælger den, jeg opretter. Vi kan tage den, der hedder test, og vi kan gemme den. Inden på lagerkartoteket ønsker jeg så at fortælle, at en given vare koster en bestemt pris. Vi kan tage den her computer her,
Og i højre side til højre, der vælger jeg salgs- og prisrabatter. Jeg tilføjer en prisgruppe. Det gør jeg herovre, siger prisliste, og siger, at det skal være den her test. Og jeg siger så, at det er et styk, og vi kan sætte den til 2.000 kroner, og jeg gemmer den. Det var min Lenovo ThinkPad. Så hvis jeg går ind og laver en salgsorder, og linjer. Jeg går ned og tilføjer en linje, taster min Lenovo ind, og det var så den her nede, jeg solgte. Og så snart jeg går henad, så kan man se, at den står til 2.000 kroner. Det er jo så kundeprislister eller prisgrupper inde i UniContosystemet. Det virker både på kreditor og på debitor. Man kan både lave procentrabatter og almindelige priser, som jeg lige viste i det eksempel her. Det kan blandt andet bruges til forretningskæder osv. Det var alt, hvad vi havde i tips og tricks UniConta i dag. Næste gang, der er tips og tricks, det er den 4. maj, at der er tips og tricks igen. Har du nogle spørgsmål, som vi skal tage op, som for eksempel quickmenu, jeg indledte denne chance med her, så skriver du til info@konceptdata.dk og skriver webinar, og så er det spørgsmål, og så kan vi eventuelt tage det op til næste webinar. Vi ses den 4. maj, og rigtig god dag.